Halløj, halløjs, og velkommen til endnu en omgang unboxing, yes. Hvor jeg er overforholdsvis langt. Øh, øh, vi mangler faktisk kun at åbne, tror jeg, Toyland og Candyland. Yes, og Toyland skulle vi i hvert fald gerne få åbnet i dag. Men prøv lige at se, det fedt svær jeg har. Jeg har købt det, det dyreste svær. Ja, umiddelbart, det, der kommer nok i de nye områder, hvor der kommer nogle flere våben. Men jeg har købt det dyreste, man kunne få for 75 billioner. Nemlig siden sidst. Og så har jeg også... Jeg uh, fået nogle federe pets, nemlig, og det skal vi kigge lidt på i dag, men det første vi gør, fordi jeg lige logget ind, det første vi gør, er selvfølgelig lige gå ind og tage vores nye VIP chest herinde, uh, og uh, den er egentlig ikke så tosset, vil jeg lige sige, uh, den giver lidt, prøv lige at se også hvor mange uh, gems vi har, bingo bango der kommer en flere gems, Og planen er lidt, at nu løber vi. Normalt, så kan jeg jo bedre betale sig at, og tage til spawn og så videre og så videre. Men vi skal også ind og have coin -chesten. Sådan der. Oh, 105.000. Uh, og så vi skal åbne nogle forskellige ting i dag. I dagens video skal vi åbne nogle forskellige ting. Sådan der. Yes, så fik vi coin -chesten. Og så skal vi ned, og så skal vi have uh, gem -chesten. Mm. Og så skal vi op og købe nogle nye pads. Og så skal vi åbne det nye område. Sådan der. 105 billioner. Vi er i hvert fald rigtigt Vi skal bruge 85 for at åbne det næste område. Så det er, det, der mangler vi ikke noget. Vi mangler ikke noget for at kunne åbne det næste. Og det er jeg ret øh, vild med. Æh, men det er også fordi, jeg har spillet lidt off-cam. Sådan så, at øh, vi ikke skulle sidde og se mig farme 85, 84 billioner coins. Mm, sådan der. Så tager vi også ja. 345. Og så skal vi løbe hen til det her piratområde her. Om det så kommer de lige efter mig. Det ser så sjovt ud, at de her diamanter, de kommer lige efter en. Kommer, kommer I? Ja, sådan der. Bing! 123.000. Og det jeg har gjort, øh, det jeg har gjort off camera også, det er, jeg har købt de her 24.000 øh, øh, k. Og vi, kan, og vi kan lige akkurat kun få fire. Vi køber lige fire af dem. Og så ser vi, hvad vi får, om vi får noget, der er bedre end det, vi har. Legendary det ser godt ud, det kan vi der er det er vi fan af. Lad os se, hvad vi kan få i nummer 2. Okay, det er den, vi har. Den der, der 12 12% for den. Åh jo, den der, den vil jeg virkelig gerne have. Så heldig er vi nok ikke. Så heldig er vi nok ikke, men det kunne være Monster Nice. Epic. Rigtig speciel. Epic. En godly eller den der spørgsmålstegn. Det kunne være nice at få. Vi er flere tilbage. Vi kan tage en mere. Nu kommer den, jeg kan mærke det. Kan I mærke det? Det kommer nu. Åh, kom så. Nej ikke rigtigt. Okay, fedt. Uh, lad os lige kigge i vores inventory her, og så skal vi lige se en gang. Uh, jeg har også fået en pet, i, uh, en pet, en hat i level 334. Lad os lige se en gang. Uh, level 40. Uh, du ryger i hvert fald ud. Og du, Equip 56 i forhold til, i uh, forhold til 40. Det er okay. Um, vi har ikke noget, der er bedre, men nu skal vi lige. Nej, det har vi ikke. Det kunne godt være, at vi inden vi går i gang med. At... Um, lad, os lige... Nej, lad os lige tage og kigge, hvordan så min inventory ud i forhold til Hatte. Og oh, ja, yeah. vi skal alligevel. Vi, skal alligevel. Vi, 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 vi åbner det nye område her. Og så slår vi lige lidt på det. Og kan vi åbne? Yes, boy. Ja, yeah. Oh, nice. Nice, nice, nice. Og nu er jeg totalt skræt. 2,1 til jer. 2,1? en. Uh... Ja, nu skal jeg slå mange gange. Det er altid ulempen ved at, at, komme ind i et nyt område. Vi skal seriøst. Vi skal åbne mange bokse, tror jeg, for at, at få 2,1 til jer. Det er rimelig mange. Det er 2.100 billioner. Uh... Oh, og, nu skal vi se en gang. Oh, vi, har, vi klamer lige noget her, og vi klamer lige noget der. Sådan der, bingo Åh, en ny hat. Claim. Og den går vi lige ind og kigger på om et øjeblik. Fordi vi kan lige så godt lige tage og, og få et par hatte mere. Fordi så skal vi ned, og så skal vi garanteret opgradere. Fordi nu får vi jo nu får vi noget mere. Nu får vi noget bedre hatte, end, end vi har fået. Åh. Oh, level 340. Ja. Åh, oh, slap ah, det er en høj level hat, vi har fået der. Åh, oh, sindssyg hat, vi har fået. Okay. Okay, det er da det vildeste, jeg har prøvet nu. Prøv lige at se, hvor mange gems vi får. Okay. <laughs> det, er, ja, det, det, bliver, det er lidt spændt på at se, hvad for en sindssyg hat der vi har fået der. Men vi venter lige, vi, vi holder lige spændingen. Ja, hvis der er nogen af jer, der har spillet og kender alle så ved I selvfølgelig nok godt, hvad det er. Men ja, jeg, har ikke, jeg har ikke styr på det, jeg har ikke prøvet det her før. Så lad os lige prøve at se en gang. Mm. De skal alligevel have nogle slag i de der. Oh, hvad kan vi? Oh, er der noget herinde i det her område her? Er der for seriøst ikke noget i det her område her? Hmm. Er der ikke noget med, er der ikke nogen, nogen købstation eller noget? Er det det eneste område, hvor der er en chest eller et eller andet? Okay. Mm. Det synes jeg virker mærkeligt. Alle de andre områder har et eller andet. En eller anden ting ud over. Blam. Oh, det skal vi lige huske um. Men her ser ikke ud som om der... Åh, oh, det må der være. Nu skal I bare se. Vi tager lige og løber herop. Der, det ser ud som om der er en sti herovre. Lad os lige tage og løbe op og kigge. Så tager vi altså... Jeg er virkelig spændt på at se med de her hatte her. Lad os lige prøve at se en gang. 718! Hvad giver den her? Lad os prøve at se. Vi har den her. Den giver 1690. Okay, den giver pænt meget mere. Uh, men vi tager selvfølgelig og nu køber de to dårligste. Det er de her to. Og oh, så kryber vi dig. Så kryber vi dig. Sådan der. Nice, mand. Men lad os lige løbe heroppe og se. Hvad kan, det garanterede nye våben. Det trækker vi til et område, hvor vi kan købe nye våben. Jeg tror ikke, det er nogen chest eller noget. Nemlig, det er nye våben til spawn. Og oh, så er der nye områder her. Okay, så er vi rimelig langt fra. Så er vi rimelig langt. Oh, lad os lige prøve at se en gang. Hvad koster den? Den koster faktisk kun 310 øh... Uh, billioner. Det var ikke så galt. 1,8 tæer, 9,4 tæer, 56 tæer, 220, og så kommer vi op i noget, som er så latterligt højt, så det er helt sindssygt. Ja, mm, yeah, venner. Ikke så dårligt. Nu løber vi rundt med den her... <laughs> ...rygsæk her. Ah, men, men det var da ikke... Det var ikke, fordi det var fuldstændig vanvittigt, det, det de skulle have for den der... Øh, for det næste, det næste svær. Det, det synes jeg faktisk ikke, det var. Åh, oh, der tror jeg, vi fik en ny hat. Kommer du derover, hat? Du ser lidt sjov ud. Ja, den står lige der. Så er den der ny hat opdaget. Okay, nu skal vi se en gang. Det er vel Farvel til dig. Der kan vi godt til. Og så siger vi, vi goddag til dig i stedet for. Fordi det... Hvordan ser vi så ud nu? Så er jeg en is på hovedet, ej mand, hvor ser jeg bare, hvor ser jeg bare ikke særlig smart ud, hvis jeg selv skal sige det, det, det ser jeg ikke, jeg ser ikke særlig smart ud, sådan lige med en is på hovedet, hold da op, og så, så den der rygsæk der, ej mand, nå, men øh, vi skal da selvfølgelig lige, øh, vi skal lige videre, jeg ville gerne lige have, at vi fik, øh, at vi fik, hvad hedder det, sådan så vi skal ned og upgrade den. Så kan vi lige blive teleporteret direkte ned. Når vi, når vi er fyldt med hatte, så vi ikke kan have flere. Så får vi muligheden for at teleportere os ned. Men det er meget fedt, at der var nogle flere områder. Jeg troede egentlig, at vi var igennem alle områderne. Det er vi overhovedet ikke. Hmm. Så skal der altså virkelig knokles igennem. Det kan jeg godt se. Øh, men det er okay, fordi det her spil, det, sådan lidt, det er okay at jeg lige sidde og hygge med det lidt off-cam. Fordi det kræver ikke... Det kræver ikke så fantastisk meget af mig. Jeg kan godt sidde og være lidt halvtræt og sidde og spille det her. Så det er meget fedt. Øhm, det, det, det er noget, det jeg godt kan lide Og der er en... Okay, og nu skal vi til Wizardman der. Okay. Lad os lige se en gang. Le, Nubgift Level 718. 3.210. 3.210. Vi bliver, vi bliver nødt til at vi bliver nødt til at prøve den. Omn Equip. Og den der Equip. Fordi de, de kan det samme. Vi skal se, hvordan det ser ud. Og de er alle sammen 718. Så vi tager... Og en dig vi, vi skal have... Vi skal have brugt de her. Sådan der. Så fik vi også lige en hat over 725. Kan vi lige enchant der lidt mere? Yes, sådan der. Apply. Bingo bango. Lad os prøve at se, hvordan ser vi så ud. Så er vi sådan en honningkage. Fedre stående deroppe ved vores is. Åh, <laughs> oh, nej nice, Hvor ser du altså bare noller ud. <laughs> Nå, men vi skal tilbage til Tøjland, ja, vi, nu tager vi ned til Sporen. det er hurtigere, øh, Du Candyland, åh det var Candyland, det, det var ikke Tøjland vi var inde i, åh selvfølgelig var det, jo, jeg fik lige byttet rundt på det, ja, Nå. Men, øh, men venner, det er jo sådan set, øh, det var sådan set, øh, så kom vi ind her, øh, og yes, sådan der, nu, nu, nu går det lidt hurtigt med de små, kan I godt se, ikke? De store, de er lidt mere krævende. Det er jo sådan, at de små, det er dem, man skal tage, hvis man bare vil gerne have nogle hatte. Og så de store, øhm, oh, claim. de store, det er dem, der kan give de bedste, de kan give de bedste hatte. Så jeg tænker, at vi lige, men det, ikke se, altså, det tager jo noget længere tid, kan I godt se. Jeg tror, ikke, jeg ikke lige tænke på, hvor lang tid det tager at tage den store pakke derovre. Det tager nok rimelig lang tid. Det gode ved det her er jo, at hvis man tager dem her, som, hvor man skal hakke helt vildt meget, så, så får man også, så kan man bare stå og... Okay, Lad os se en gang. Det kommer til at tage rimelig lang tid, det her svik. Det tror jeg ikke seriøst, at, øh, at vi gider. Øh, prøv lige at se en gang. Ja, skal vi tage den? Vi tager den, vi tager den, og så vender jeg tilbage lige om et når vi, lige om øjeblik, når vi har den. Så er vi altså lige ved at være der. Lige ved at være der, og jeg har fået rigtig mange af de her klemme, rigtig mange. Vi er på 120 millioner igen, venner. Det, vi har allerede tjent mere, end vi havde, da vi startede. Det er helt sindssygt. Det er helt sindssygt. Sådan der. oh, der er en hat. Lad os håbe, at det er en episk kat. Lad os håbe, det er en episk kat. Det tror jeg, det er. Prøv lige at se. Claim, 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 claim. Sådan der. Lad os lige prøve at se, hvor, hvor vanvittig den hat er i forhold til. Hvor har vi 77. Du ryger i hvert fald ud. Sådan der. Og så tager vi dig. 3.400 i forhold til 3.000. Okay, det var ikke fordi, det var så sindssygt. Øh, men de, det er så altså her, man får de fede hatte. Øh, det er ved de her store kister. Og vi er op på 223 billioner. Vi skal bare have 10 gange så mange penge så kan vi åbne det næste område. Så det er ikke, det er ikke fordi, at jeg, jeg tror, at det nødvendigvis bliver så svært. Øh, hvor kommer vi ned til sporen? Og skal vi helt deroppe af stigen for at komme ned til sporen? Fordi jeg, jeg, tror faktisk, at jeg har spillet så lang tid nu, så coinchesten er kommet op igen. Og den kan vi lige drønne ned og tage, men vi skal lige herop, fordi det gider jeg altså ikke at løbe hele vejen igen. Men nu begynder der at være ret lang. Nu begynder der at være ret langt. Men det var meget fedt, at der var lige nogle nye områder her. Øh, uh, skal vi have. Ja, det er Castle. Det, det, er lige derovre. Står den der? Den står der ikke. Der står der ikke. Svig, den står der ikke. Har vi ikke spillet et kvarter? Seriøst? Øh, nej, det har vi jo ikke. Et minut. Øh, et minut. Vi har faktisk ikke, vi har ikke, vi har ikke spillet. det har vi heller ikke. Det, ved jeg da godt. Vi har faktisk ikke været i gang. I kvarter nu, så den er ikke kommet nu. Men venner, jeg bliver lige hængende og venter på, at den kommer. Fordi jeg kan lige godt tage pengene, når det nu er. Det er dejligt nemme penge. Men øh, Unboxing holder ferie, ligesom alle andre serier, næsten undtagen lige en enkelt, men, men, det kommer der en video om øh, på mandag, øh, hvad det er, der kommer nu her, Men jeg er på sommerferie, fordi jeg er lige straks på vej sted på sommerferie. Så jeg tror til gengæld, at det her, det er helt sikkert nok noget, jeg tager fat i, når jeg kommer hjem fra ferie igen. Anyways, smag like knappen hvis I gerne vil se noget mere unboxing, og ellers så ønsker jeg bare alle sammen en mega fed dag. Pas nu rigtig godt på jer selv, og så ses vi. Hej hej!